Mathias, endelig kan du få lov til at træne med resten af holdet, i det du er forsikringsmæssigt årsager ikke kunne træne med her i december. Hvordan er det så endelig at kunne træne med sammen med holdet? Jamen det er skønt at være i gang igen. Det er skønt at være sammen med drengene igen. Nu fik jeg fornøjelsen af at løbe 7 dage ved siden af dem før julepausen. Så endelig at kunne være i gang med drengene og spille noget bold med dem, det er en fornøjelse at være sammen med dem. Så du har ikke brug for ferie, du har bare lyst til at bare komme i gang? Jeg havde egentlig bare lyst til at komme i gang. Det var sgu lidt anstrengende at løbe ved siden af og kunne se de andre, de sluttede så godt af og havde det så godt og et sindssygt godt sammenhold. Men altså, det tog de jo med i omklædningsrummet, så man følte sig godt tilpas det end, ikke? Men nu er det sgu rart at være i gang igen og kunne spille noget bold sammen med dem. Det var lidt en besværlig start for dig her, fordi du ikke kan træne meget sammen med holdet her før nu. Hvordan har din start trods alt været her i AGF? Jamen det har været godt. De her 7 dage, jeg fik før vinterpausen, jeg tror, det var en rigtig, rigtig god løsning for os alle sammen i forhold til, at jeg kom ind og lærte drengene at kende igen og kunne møde dem alle sammen, så jeg ikke ligesom starter op i dag og skal sige mit navn og sige, hvad jeg hedder og sige hej på ny. Så det var rigtig godt at lære dem at kende lige til at starte med, så de også vidste, hvad jeg var for en gut og hvem der startede op efter ferien, så vi går direkte i gang i dag. Ja, netop i gang. Ja, nu er sådan en vinterstart her. De kender mig jo alle sammen her. Hvad gælder det om for dig, ligesom vi viser frem her i den her vinteropstart? Jamen, først og fremmest viser mig frem for trænerne, og så viser mig frem for gutterne. Viser, at jeg gerne vil være en del af det her fællesskab, og viser, at jeg gerne vil være med til at give den en skalle, og se, hvor langt vi kan række det i foråret. Og vi har en masse ting, vi gerne vil opnå, og det tror jeg, at det er vigtigt for mig at få en lang opstart sammen med gutterne, så jeg kan komme ind på holdet, og jeg kan komme ind og vise, hvad jeg gerne vil bidrage med, både til trænerne og til holdet, og så sikker på, at der venter et rigtig godt forår for os.